lige middagsbord. Midt mellem masser af turister og lokale handlende, der spacerer dronningen hjemmevandt rundt. Og hun ved præcis, hvor hun skal finde de bedste varer, og de handlende er, kan man se, rigtig glade, når hendes majestæt kommer hen til netop deres forretning. Og i dag, da dronningen var på markedet, ja, der fik Billedbladet lov at følge med rundt,